Jeg hedder Henrik. Jeg går på KPP 2017-holdet. Har været i gang i et halvt år nu. Jeg havde egentlig fotograferet en 8-9 år, inden jeg kom på KPP, og tænkte, at jeg ville godt blive bedre til det, jeg synes var en fed hobby, og noget, som jeg måske kan tjene nogle penge på. Så jeg synes, jeg er kommet med et godt grundlag, men man kan allerede se nu her på det første halvår, at jeg har lært en hel masse. Jeg kan godt lide KPP, fordi det er et meget varieret hold, jeg går på. Der er folk, der ligesom mig har fotograferet en del år, uden overhovedet at være professionel. Og så er der nogen, der er helt nye, og lynhurtigt så får Kim og hans team for ligesom bragt os alle ind, så vi fungerer godt som et hold. Jeg valgte KPP, fordi jeg vil gerne dygtiggøre mig. Jeg vil gerne gøre det mere seriøst end bare et kursus. Og så faldt jeg tilfældigvis over KPP på internettet og ville være startet sidste år, men der var holdet fyldt, så jeg var klar til at hoppe på, da der blev åbnet her til at starte for et halvt år siden. Og det fungerer på en fantastisk god måde med en del hjemmeforberedelsesmateriale, som er lige til at gå til. Der har Kim lavet en masse videoer, som man kan se inden om emnet, man skal bruge en dag på kursus. Og så mødes vi der en gang om måneden og bruger en hel dag på at spørge og lære og lege med kameraerne og prøve nogle ting, som vi aldrig har prøvet før. Og vi bruger hinanden meget som kursister, elever der på KPP. Og det er en super effektiv måde at lære nyt. Og så har den det helt fantastiske. Det har et netværk. Dels dem, som man mødes med en gang om måneden, og som man måske kører bil med, hvis man kommer lidt længere væk fra. Det er ikke altid de samme, man mødes med. Der er tirsdag, der er lørdag og søndagshold. Og nogle gange er man der om lørdagen, og måneden efter kan det være, man er der om søndagen. Så kan det være, det er andre, man møder. Og så er der så nogle fælles aktiviteter som sommercamp, og der er nogle rejser, og KPP tirsdag, hvor man bare kan dukke op, og der kommer folk fra hold helt tilbage til fra 11 eller 12, eller hvornår det starter. Og der kan man selvfølgelig udvide sit netværk med andre fotografer, folk, der har været igennem det, og som måske nu er nået dertil, hvor man gerne selv vil nå. Man kan lære hinanden, og jeg kan også mærke, at de gamle KPP'er også kan lære de nye KPP'er. Og det er bare super hyggeligt. Nu er vi afsted på sommerlejr, eller sommercamp, og det har været en weekend fuld skrue på, og lidt øl, og lidt sene aftener, og en masse fotografering. Så jeg vil klart anbefale KPP, hvis man er interesseret i at gøre noget mere ved sit fotografi, uanset om det er, fordi man bare synes, det er fantastisk sjovt, om det er, fordi man vil være professionel, eller fordi man bare gerne vil bruge noget tid sammen med andre, der også fotograferer, og den måde komme ud og få nogle nye oplevelser oveni, at man også bliver dygtigere. Kim er jo en helt særlig mand, underviser, der dels er utrolig rummelig og utrolig vidende om så mange ting inden for fotografi, og han er rigtig god til at lade fra sig, rigtig god til at tale til en på det niveau, man er på. Og det er meget overraskende, synes jeg. Jeg startede en lille smule skeptisk første gang ved at se, at der var så stor niveauforskel på os, der startede, men jeg måtte jo med skam erkende, at det var fuldstændig ligegyldigt, fordi undervisningen er, når man er igennem den, er fuldstændig tilrettelagt til en selv, og man får det ud af det, man gerne vil have. Og så kan man sige, at der, hvor det foregår, der er faciliteterne rigtig gode. Der er rigeligt med studier til, at vi alle sammen kan være på. Og det er altid en fornøjelse at køre afsted om morgenen, og så komme hjem om aftenen fuldstændig død i hovedet efter en masse læring og en masse prøven sig frem og gode oplevelser og gode billeder.